Emil fra Lønneberg. Stella! Emil! Hvad er der, far? Vil Emil vide? Det gør jeg væk, når jeg lupper på dig. Fordi at du skræmmer mig med din toksiske maskulinitet. Din toksiske maskulinitet skræmmer mig. Du besidder potentiale til at være en voldsmand. Alle mænd er faktisk potentielle voldsmænd, siger Emil. Alle mænd potentialet for at blive voldsmand. Nej, og det er let selvfølgelig. Det er ked af, siger Emils far. Gastør på det! Men du har stjålet pølserne, og så skal du have en indfuld. Stryk! Jeg er barn! Jeg er per definition inkompetent. Min vare, du har ätit upp all korven som hang på visthusboden. Jeg tror, jeg har udiagnostiseret ADHD. Hva? Jeg tror, jeg lider af udiagnostiseret ADHD. Og jeg vil gøre op med den konventionelle maskuline penisform, som pølser har. Hvorfor ikke forme dem, som mor eller Ida ser ud forneden, siger Emil. Fucking run, madde unge! Du ved godt, du er en skarnsknægt. Du gemmer dig jo i brændeskuret. Det gør mig jo i snikkebuer. Tror du, jeg er hjemme? Emil forklarer far, at han ikke gemmer sig. Jeg forsøger at få lidt fred i mit safe space. Jeg forsøger at få lidt fred i mit safe space. Men hvis jeg møller, man ser jo... Pappa, stoppa. Jeg er ikke Emil. Emil ser ikke sig selv som en Emil. Men i højere grad som et menneske. En menneske? Ja, men visst er det jo Emil fra Lønneberg. Min identitet er ikke opkoblet på et ställe som Lønneberg. Mennesket, tidligere kendt som Emil, identificerer sig ikke som en del af det privilegieblæne hvide ekokammer Lønneberg. Jeg er menneske fra en ställe. Jeg er menneske fra sted. Menneske fra sted, siger far. Ja, det er vel det.